tæller til tre. 1, 2, 3, så und. Undgiv mig, baben, har jeg selv at føre et sted i København. Undgiv mig, baben. Tillad. Mig at spørge, hvem er du? Og hvad er det nu? Så du får lækker, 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 lækker. Så du får lækker, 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 lækker. Får du så hvem er, så du får lækker, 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 lækker. Hey, hvor du klæder og trykker, så du får lækker, lækker. Så. Lækker, lækker. Det var flot.